Hej. Jeg har lige en observation her i forhold til at leve ud fra sine værdier. For den hurtigste måde at miste sig selv på, det er i virkeligheden, når man stopper med at leve ud af sine egne værdier. Og grunden til, at jeg nævner det, er fordi, jeg har oplevet her på det sidste, hvordan jeg hurtigt kan miste mig selv i det øjeblik, jeg går på kompromis med mine værdier. Og det er ikke fordi, at invitationen ikke er der. Det er den. Men konsekvensen for at gå på kompromis med mine værdier, den er alt for stor. Så måden, jeg mister mig selv, eller vælger ikke at miste mig selv, det er i det øjeblik, jeg vælger at leve ud fra mine værdier. Fordi i virkeligheden er, at hvis jeg går på kompromis med mine værdier, jeg mister mig selv, og så er det et slippery slope, eller hvad hedder det for dansk? Ja, så er det bare en glidebane dernede af. Så er der rutsjebane. Det går hurtigt. Men det jeg egentlig prøver at komme ud med det her, med hvor virkelig det er nemt at miste sig selv, hvor hurtigt man kan miste sig selv i det øjeblik, man ikke lever ud og i orden i forhold til ens egen værdier. Så konsekvensen ved ikke at have sine værdier helt lined up er virkelig stor. Og det er ikke fordi, man har lavet sine værdier en gang for 20 år siden, og tror, man ved, hvem man er. Det er en ongoing, eller hvad kan man sige, det er en proces, man skal have fat i sig selv en gang imellem, lige at sige, hov, hvordan er mine værdier her? Hvad er det tid til at rette op her? Er det tid til at have nye værdier omkring det emne? Fordi i virkeligheden er, at vi ændrer os. Vores omgivelser ændres. Så hvis vi ikke retter vores værdier op som mennesker, så kommer man på glat is meget hurtigt her. Så ja, hvis det er noget for dig i øvrigt, så er du velkommen til at række hånden ud her, og så kan vi arbejde sammen i forhold til at få kigget ind på, hvad værdier er for dig lige i øjeblikket. Så ja, lad mig vide dine tanker nede i below her. Ja, ha' en god dag. Hej.